Vi er glade for at se så mange, der er dukket op i dag, fordi at der har virkelig været blod, sved og tårer, og vi har virkelig arbejdet hårdt for at få den her musical stablet på benene. Og nu kulminerer det hele med den her premiere i dag, så jeg håber, at I tager rigtig godt imod. Stykket hedder Roses Rejse, og jeg har lige en kommentar, så der ikke er noget forvirring, inden vi går i gang. Hovedpersonen, det er Rosen. Dem har vi tre af. Det var en meget stor rolle, så vi valgte at dele den her hovedrolle op i tre personer. Og den første Rose, vi møder, det er Caroline. Så har vi... Ja. Og anden del af stykket, der vil det være Vilma. Og i tredje og sidste del af musicalen, der vil det være Sofia fra Sæt. Så har vi også to fortællere, som også er en og samme person. Så lige vil komme herop. Ifølge det stykket er det en pige, der fortæller, men den første fortæller, det er altså Simon. Og så har vi en veninde, som er den anden fortæller. Godt. Så håber vi, at vi tager rigtig godt ud, og ja, giv mig svaret. Det er jo skønt at få lov til at komme ud og synge mine sange og fortælle en historie til sådan nogle dejlige mennesker som jer. Giv selv et stort hånd. Der sidder sikkert et par stykker af jer nede i salen i dag, som sidder og tænker, bare man kunne være lidt tilfældig op på scenen. Tænk sig at kunne rejse landet rundt fra by til by og optræde for folk. At kunne stå i et spotlight og modtage sit feedback fra publikum. Hvis du sidder dernede med de slags sanger, har du helt sikkert også hos folk, som har travlt med at fortælle dig, at det bare er store håb og dumme drømme. Jeg er kommet her i dag for at fortælle jer, at I ikke skal tro på alt, hvad I siger. Det er sundt at håbe, og det holder dig i gang for dig. Jeg var også bare et barn for dumme drømme i gang. Og se mig nu! Så til jer, der sidder dernede og gemmer jeres håb og drømme, har jeg en lille historie at fortælle. I kan enten tage lære, eller også kan skrue af. Så mange drømmer her i dag. Hun gør det med mig. De andre måtte rumme, og jeg var ekstra godt efter. Min historie handler om en pige, der hedder Rose, som engang opdagede, at hun havde mistet alle sine drømme. Says the miser.
visitkort. Skaffer den. Det kan du bruge. Har du tabt det? Jeg har fundet det. Men hvis du lige vil bare kan med adresse eller noget telefonnummer. Tåbigt. Hvordan vil han så med? Åh, hvad nu? Sommerdag. Du har glædet dig hele dagen til at se tænde i den her isvaffel. Og så endelig tager du det første langt slik af isen, og så smører det gammel jordbærsteg.
Fyfer, det gør man kraft. Jeg kommer fra en, som står med begge hænder nu ude for alle verdens toiletter. Hver eneste dag. Nu som smager gammel løbhusteg. Ja, eller torskerovn. Udenpå ser det helt ud præcis som det skal. Men indeni er det helt forkert. Da jeg stod op i morges, havde jeg et ben. Jeg spiste mit morgenmad, som jeg plejer, tog i skole. Og så imens alt var, som det plejede at være, så var det væk. Jeg kan ikke hjælpe, skat. Jeg kan ikke hjælpe dig. Jeg kan skaffe hvad som helst, men det skal være ting, som man kan tage og flytte. Det var en rigtig ting. Men skat, det du har brug for, det er at få et ønske op. Et ønske? Et ønske, så selv det sådan. Kan du opfinde ønsker, skaffer? Tjek lige min galerie. Det er jeg ikke så meget på, hvis jeg går på det. Hvor kan jeg så få opfinde mit ønske? Ved du ikke det? Nej. Det ved alle verdens børn. Folk, der skal hjælpe dem. En gammel tyk mand med rødt tøj og stort hvidt skæg. Han hedder Julemand! Nemlig Randberg. Julemand, du synes herfra. Du lyder lidt som om, du gerne vil af med mig. Først så står der og råber vingen som en tosse. Og så foreslår du, at de går en lille tur til Grønland for at besøge Julemand. Der er mange mennesker, som tror, at Julemanden bor på Grønland. Gør han da ikke det? Men nu ikke dumt. Det er kun i julekalenderne. Han bor på Nordpolen. Nordpolen. Hvordan har du så tænkt, at jeg skal komme helt op til Nordpolen? Hvorfor vil du nu til Nordpolen? Sagde du ikke lige, at Julemand er på Nordpolen? Nej, jeg sagde, at han bor på Nordpolen. Jeg sagde ikke, at han er på Nordpolen. Skal han lige været ude for det sommer? Julemand har taget fri. Han har taget på ferie. Finder jeg ham så hen? Hvor der er solskin og sand og billige drinks. Kender du dem? De er så festlige. Jeg er helt færdig med dem. Du skal bare gøre den retning, som sidder på kaktusser og palmer. Og når du hører hans brug, så er det lige med. Mange tak, skaffer. Held og lykke. Hans mor har aldrig lært jer høflighed. Ønsker dig held og lykke. Undskyld her.
træner. Hvad skal jeg beskrive? Hvem er du? Hvad vil du? Hvad laver du her? Kan du sige, vi øver, pige bare? Øver? En slags skuespiller, eller hvad? Skuespiller? Må da fri. Vi er aldeles ikke skuespiller. Kan du da ikke se, vi synkronsvømmer? Synkronsvømmer? Vil du en ørken? Kan man ikke have noget vand? Hvordan kan vi svømme uden noget vand? Kan man da måske være pivet nu, havde vinger? Jo, men... Kan I slagte sig eller et vegetar? Eller når den regnskab uden par bly? Hvad er det noget brøv? Selvfølgelig kan vi lade svømme uden noget vand. Vi har tydeligvis en fordel ved at være psykotiske synkronsvømmer. Kan vi svømme lige præcis hvor, hvornår og hvordan det passer os altså? Dumme barn. Vil ikke sige, at hold vejret nu, men man vil blive helt gået i hovedet. Landene, savnene, glæden er gale. Og hvis ikke jeg tager meget fejl, er du mindst lige så gal som alle os andre. Er jeg? Jeg mener, er jeg? Hvad kan man ellers kalde en pige, der taler med en psykotiske synkronsvømmer? Du er gal, moster. Raflende, landene, du savnende, galopperne, ligesom alle os andre. I det mindste er jeg indført snorkelstrusker og svømmefødder. Var det ikke fornærmelse? Tror du, du er bedre end alle os andre? Nej, I er sikkert meget bedre som synkronsvømmer, end jeg nogensinde kunne være alene. Må jeg godt nok få lov til at se vanddans? Jeg tror aldrig, du vil spørge. Thank you.
ret mange år siden, at jeg så dig. Tak, ja. Kom nærmere, så den sidder ned. Tørste, søde ven. Lyk! Nu er Lise med en kæk, se om du sidder der og tørster. Ja, den indfyldte servering er ikke noget at råbe hurra for heromkring. Så er altid mit eget personale med, når jeg holder ferie. Det ved I også godt. Verdens bedste iskø. Ak ja, det er snart længe siden vi sidst tog en anden gulvær. Ja, ikke siden jeg fik min gyngehest. Roses lille rosa gyngehest. Ja, kunne du lide den? Jeg elskede den. Ja, det er lige netop det, der er problemet med nutidens børn. Med nutidens børn. De bliver ikke glade for godt gammeldags hjemmelavet legetøj. Nej, nej, det er ikke godt nok. Det er ikke en masse produceret mad til alle de andre utaknemmelige mormors legetøj. Du der, rejs dig op. Sådan ja, så de alle sammen vil se dig. Nu skal du høre her, min lille ven. Men nu skal så ikke en flammekaster i julen, vel? Gør jeg bare ikke. Sæt dig ned, jeg holder øje med dig, du får min egen liste. Hvad tænker du dog på? Hvad tænker I alle sammen på? I hvert fald ikke på mine følelser. Mine nisser leverer verdens fineste håndværk. Modeltog, håndhandlede, porcelænstukker, vi kan endda lave rullebræt og cykler nu, men det eneste, der står på jeres ønskesedler, er plastikdimser, mobiltelefoner, plastikspil og gud ved I hvad. Ved I hvad I kan, jeg vil sige nemlig mig om. I kan spidse læberne og kysse dem bare. Jamen så er det godt, du kan tage hjem på ferie. Kom lidt væk fra det, vi slap af. Nyd vejret ordentligt spil. Ja, selvfølgelig. Slap af. Jeg prøver. Men min Emils arbejdsdag kan snart klare sig på en halv time. Der er ikke nok søde børn tilbage i verden mere. Eller er der? Er der nogen søde børn her i aften? Nej. Det lyder godt. Er der nogen søde børn her i aften? Nej. Er der nogen søde børn her i aften? Er der nogen søde piger her i aften? Yeah! Er der nogen søde drenge her? Ja! Ho, ho, ho! Jeg gider ikke at høre på alt det juledreng. Jeg gider ikke stoppe sammen med det der. Jeg bliver sindssyg, det ved jeg også godt, når jeg holder ferie. Åh, Rose, det må du undskylde. Nu er du kommet helt en lang vej for at se den gamle julemand. Og så sidder han, og så sidder han bare og fjoller rundt og spilder sin iskø. Hvad er det, at det er for, Rose? Jeg har et ønske til dig. Perfekt. Ønsker mit speciale. Kom du bare med dit ønske. Jo, så det her var det sidste, jeg følte mig så tom i. Ved du, hvad jeg mener? Ja, lidt ligesom en isvaffel, der smager gammel. Ja, lige præcis. Eller næsten lige præcis i hvert fald. Jeg har det som om, der mangler en bid i min sjæl. Eller mit hjerte måske. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal forklare det. Jeg ved godt, hvordan du har det, Rose. Gør du? Ja, men jeg kan desværre ikke hjælpe dig. Nok opfylde jeg ønsker, men jeg kan desværre ikke give dig noget tilbage, som tilhører dit hjerte eller din hukommelse. Jamen, hvad skal jeg så gøre i moment? Nu skal du ikke give op på forhånd, Rose. Jeg kender måske en, der kan vise dig, hjælpe dig. Hvem er det? Du skal bare besøge Madame Gro. Hendes specialitet er minder, sjæle og drømme. Madame Gro? Jamen, altiders? Hvor finder jeg hende? Det er ikke så lige til, som du skulle tro. Jeg ved det faktisk ikke, men du burde allerede selv kende mig. Det gør jeg ikke. Hvor skulle jeg kende den fra? Gør du ikke, så har jeg den perfekte guide til dig. Kom så.
Kender du vejen til Madame Grå, lille pige? Ja, selvfølgelig. Kom.
Hvor er vi? På Smattenborg og Hjemmeni. Er det hende, der sidder derovre? Ja, det er hende. Sagde du ikke, hun havde kanin? Jo, kan du ikke se? Den sidder lige bag ved kanin. Hold dog kæft, Greg. Det er da en papegøje. Nej, har du slet ikke nogen fantasi? Hvordan skulle en skør gammel kone, som ordentligt kan betro, at en kanin en papegøje er en kanin? Hvordan skulle hun kunne hjælpe mig? Madame Grå er klogere, end man skulle tro. Hun kan huske alt, hvad der er sket i vores liv. Jamen, skal vi så ikke selv komme ind og snakke med hende? Nej, jeg vil ikke med dig hen. Hvorfor ikke? Hun gør mig bange. Hun kigger altid så underligt på mig. Nå, er du sikker? Kender du selv vejen tilbage, lille pige? Der er jeg allerede. Der er jeg hele tiden. Det er dig, der skal fra mig. Ses vi igen, lille pige? På en måde. En dag, ja. Indtil da bliver du nødt til at gøre det efter. Ellers finder du mig aldrig. Men jeg skal nok være det. Det lover jeg. Hvad mener du med lugter af skuffe? Det jeg siger, pille menneske, du begyndte at lugte gammelt. Det er der ikke noget ondt. Du bare begyndt at lugte mere og mere, som skuffen med sokker og de placerede underbukser. Så det er tyrligt. Lad dig være med at se sådan ud. Jeg siger det jo kun, fordi jeg holder af dig. Og hvis jeg kan lugte dig, så kan alle andre også. Og det skulle komme fra en halvskaldet, halvblind og fuldt ud for kalket kanin som dig. Halvskaldet, hvor jeg er fri, det er bare høje tændinger, og det får mig til at se intellektuelt ud. Min familie medstammer faktisk fra den allerfineste af en gode familie, når jeg forældre bliver tilbud. For kalvblind, jeg har øjne som en kø. Nu skal du begynde at passe på, hvad du siger, eller menuen står på kanin i oliven i aften. Nu skal du hellere selv begynde at passe lidt på, for altid står menuen nemlig på rynkede røvballer jo. Har du set noget rundt? Jeg har gæster. Nej, det har jeg aldrig. Kom nærmere, barn. Kom og sæt dig her hos mig. Kom nærmere, kom nærmere. God aften. Det var sandelig godt, du kom, Rose. Hvor ved du fra, hvad jeg hedder? Ja, vi ved lidt af hver. Kunne du tænke dig en kop te? Nej, tak. En kop kaffe? Nej. Varm kakao så? En til sodavand måske? Nej. Hvad med et stykke sandkage? Nej. En æbleskive? Chokolade? En ostemad? Lyder du virkelig vores gæst på en ostemad? Kan du også pølse? Vil du gerne have en pølse? Jeg vil ikke have noget som helst! Sur asen. Ej, undskyld bedre snære, men jeg trænger så virkelig til noget lige nu. Er du ikke engang kommet for at læse? Hvad kan vi så hjælpe dig med? Man prøv. Jeg har fået at vide, at de måske ikke hjælpe mig. Vi er til din tjeneste, Rosie. Jeg er bange for, at jeg har mistet min... Hvad, Rosie? Hvad er det, du har mistet? Men... Jeg tror, jeg har mistet min... Spyt nu ud, Moster. Min sjæl, Madame Grå, jeg tror, jeg har mistet min sjæl. Hvad? Griner I af mig? Det kan I da ikke bare. Jeg kommer herop på jeres sjæl, og så griner I bare af mig. Nej, nej, sådan er det slet ikke, Rose. Hvordan har du det? Sådan indeni. Sådan helt, helt indeni. Jeg føler mig langt. Tom? Ja, Tom. Du har ikke mistet din sjæl, søde Rose. Har jeg ikke? Nej, men noget har du mistet. Ja, din humoristiske sans. Det du har mistet, Rose, det du allerede ved at have fundet igen. Hvad er det så, og hvor finder jeg det? Tiden er en underlig størrelse. Den ene dag, man ser sig i spejlet, ser man en lille pige med uskyld og rottehaler. Dagen efter, når man ser sig i spejlet igen, så ser man kun en gammel, rustet kanin. Ja, lige præcis. Jeg tror ikke, jeg er helt noget. Det er tiden, søde Rose. Tiden forklæder sig som skæbne og sørger for, at du kommer fra A til B. Fra start til slut. Fra vugge til grav. Da jeg var yngre, vidste jeg lige, hvordan det hele skulle være, når jeg blev voksen. Tag mod dukken, kald stik, er havner det glitrer i sol.
alting skulle se ud, hvordan alting skulle være. Men sådan gik det selvfølgelig ikke, nej, nej, slet ikke. Sådan får det aldrig. Men hvad gør jeg så nu? Du skal lede videre selvfølgelig. Aldrig holde op med at lede. Aldrig, aldrig, aldrig. Der er et sted til, hvor du måske burde, ja, hvad skal man sige, tage et kig. Nej, det er ikke nogen god idé. Finder jeg der? Måske. Og måske gør hun et. Hun skal nok knarse mod kagemanden. Kagemanden? Det lyder da ikke særlig farligt. Kagemanden er den argeste, venligste, mest modbydelige mand, der nogensinde har eksisteret. Ikke engang helvedes allerdybeste omverden, der afhåbentlig findes mere ondskabsfuldt og modbydelig væsen end ham. Kaninen har ret. Alle, der besøger ham, ender på en spor, får han en for en flår hver eneste knogle ud af kroppen. Ud af kroppen, ja. Han stjæler deres skrig og knuser deres knogler til benmel. Skrig og benmel. Og så bærer han pandekager af. De lækreste pandekager, du overhovedet kunne tænke dig. Ej, hvor vimligt. Der er så børn til stede i aften, kaninen. Er det det? Det går nok. Unger i dag og brugfører. De kan klare det, den der. Prøv at se på. Bare rolig, børn. Det hele ender godt. Stod I bare på gamle med dig på krogen. Hvem taler I med? Se, når jeg så, hun tror, det begynder at rappe for hende. Tag da ikke af ham, Rose. Han er gamle løgstykker. Men hvor finder jeg så den der kagemand? Det er let nok. Du skal bare finde et rigtig godt sted at gemme dig. Gemme mig? Hvis man gemmer sig for de vimlige ting, der sker, så finder de selv en til sidst. Sådan har det altid været. Tak, Bro. Jeg tror på dig. Tror du, hun klarer den, der Bro? Åh, hvad nu ikke fjolkini? Selvfølgelig klarer hun det. Bare se på mig. Selvom det måske bliver lidt uhyggeligt, så ender det helt godt. Til sidst. Okay, derigennem, nej, det her sted er rigtig vemmeligt. Vi skal bare finde et organisk sted, så burde kagemanden finde mig inden længe, siger kaninen med fjer, og det skal jeg gøre med kone i hvert fald. Tja, der er ikke så mange gemmesteder at vælge imellem. Når det kommer til stykket. Men derfor behøver de da ikke at løbe væk, vel? Jeg kunne godt have brugt de ekstra knogler. Knoglemel giver de fineste, sprødeste pandekager. Vidste I det?
Pandekagerne vil de gerne have, ja ja, men hvordan vil de have, jeg skal kun trække knoglerne ud af kroppen på dem, hvis de ikke engang gider at ligge stille? Ja, det skrig får jeg masser af, jeg skrig til op over begge ører, men de kan jo ikke bruges til andet end at drysse over de færdige pandekager. Det giver lige det sidste pift. Prøv at høre. Lækkert, ikke? Ah, åh, mand. Hvad er det for en lækker lugt? Har lugter af frygt, af uro, af gåsehud? Åh, jeg elsker gåsehud. Iskold og nubret. Men der er en lugt nedenunder, en sød hør. Er det candyfloss? Er det uskyldighed? Uskyldighed drømme? Er det drømme? Ja, det er. Åh, mand, jeg bliver helt sulten. Og har lugtet også af, nu ved jeg det, har lugtet af surtær. Jeg lugter dels ikke af surtær, men så lugter af surtær her, synes din egen fædre, der hører mig. Det kan du måske have ret i, men du kom da ud i skjul, ikke? Velkommen. Er det dig som? Er du kagemand? Det kan jeg bide dig næsen på, ja. Og du er Rosa, det nye krydderi på min hylde, kødet i min kasserolle og melet i min pandekage. Det var dog den ægleste ting at sige til sin gæst. Du kender mig jo ikke engang, mand. Det har jeg heller ikke lyst til. Udenpå er du huset sød og pæn, men inden I er alle sammen ens. Folk er bitre, vrede, fulde af had og fordomme. Det er ægligt, det indtør og visner i jeres sjæle, sætter smag i jeres knogler, gør dem bitre. Men det er derfor, jeg kan bruge dem i mine pandekager. Nu må jeg tage op. Det er da ikke alle mennesker, som er hadfulde og bitre. Hvis de ikke er det, så bliver de det. Og bliver de det ikke, skal jeg nok sørge for at gøre dem bange for mørket igen. Der er ikke langt fra uvidenhed til frygt, Rose. Og fra frygt til had, der er vejen endnu kortere. Jeg plejer at afsky menneskernes sjæle. Synes, det var ulækkert, så nemlig var at gøre bedre. Og sure og rådne op. Men det viste sig at være det, der var hemmeligheden bag min udødelighed. Min kære liv, tiden er ikke længere min fjende. Den er min allierede. Mit våben i den her krig. Jeg sidder og ser til, bare venter. Venter på, at den knuser jeres drømme og sidste livsgnist til bittert støv. Når tiden er inde, og ikke længere aner, hvem I er, så tager jeg jeres bittre støv for at fodre frygten for at leve for evigt. Sig mig engang, hvad snakker du om? Forstår du selv det, du står og siger? Jeg gjorde engang, nu er jeg ikke længere så sikker, men jeg ved bare, at de mennesker er modbydelige mod hinanden. En eller anden stakkel får test lige ude for vinduet eller over i den anden end af skolegården. Men det er der ingen, der tager sig af. Hvorfor ikke? Så ved jeg ikke. Fordi jeg er bange, Rose. Bange for det går ud over jeg selv. Mig, mit. I stedet for at hjælpe stakkelen, trækker gardinerne for at løbe hjem til familien, hvor I kan trække til at hygge nygge og spise økologiske kleiner. Og sende det i hjertelige underholdningsprogrammer, der er sendt i den bedste sendetid. Har jeg ikke ret? Hvad sød siger I fart? Det har du måske. Men vi er bare mennesker. Bye.
til bare holdes af og holdes om. Ingen tvang i mor til elsker, men kærligheden er lige så dybt hos mennesker, som det hårdt smakker, men stærkere, meget stærkere. Bidrik nogen igen, ikke i min kæmper. Det gør godt i kærlighed. Måske er det bare kommet lidt skæld med folk. Tror du? Der er så mange gode mennesker derude. Mennesker, som tænker på andre, før de tænker på sig selv. Jeg er selv sikker. Kender dig, hvis du gør det. Måske glemmer du bare folk så hurtigt. Jeg vogter over fremtiden. Jeg kan se, hvad der rører sig i folks hjerner. Og sidst jeg kiggede, var der ikke andet om frygt og had og dårlig tøjspring. Du må se dybere end det, kan jeg, mand. Folk er mere af deres tøj fra frygt. Lige før, der råbede mig. Hvad var det så, du fornemmede om mig? Sult. Nej, ikke. Kom nu, arbejde med mig her. Hvad fornemmer du om mig? Der var frygt, uvidenhed, Rose. Du lige så forpragtet som resten af verden. Derfor skal jeg pille knoglerne ud af kroppen på mig. Folk er mere end deres frygt og deres tøj. Du er... Hold nu op med det pjat. Folk er mere end deres tøj og deres frygt. Alt det er lige så meget overflade som tøj og hudfarve. Tænk dig nok. Hvad fornemmer du om mig? Inden under frygten, under uroen, er der uskyldighed. Uskyldighed og drømme. Ja, og det er for alle mennesker. Selv de gamle og de bitre. Nogle gange, så var måske bare et gammelt minde fra barndommen. Et minder med minde. Men de drømmer stadig alle sammen. Gør du? Ja, selvfølgelig. Vi er jo mennesker. Gør I? Drømmer I stadig? Hvem taler du til? Ikke med dig. Ikke med dig. Jeg ved nok. Jeg spurgte, drømmer I stadig? Ja! Yeah! Okay, men så er vi også redde verden inden ugens udgang. Godt nok. Aftale. Så man lige mig redde verden der. Bare derfor du kom, fordi du ville redde verden. Er det sandt, at du vogter over fremtiden? Ja, det gør jeg. Jeg har brug for din hjælp. Min hjælp? Jamen, okay. Hvis du kan vise mig fremtiden, så kan jeg finde det, jeg leder efter. Ja, det er da let nok. Lidt for let. Hvis du spørger mig, jeg kan gøre noget, der er bedre end dem. Hvad er det? Jeg kan vise dig dig. Mig? Hvad mener du? Den eneste, der kan fortælle dig, hvor du kan finde det, som du leder efter, dig, Rose. Og kun dig. Så jeg vil lade dig se dig selv, som du bliver efter, at du har fundet det, du leder efter. Kan man det? Jeg mener, kan du det? Ja, vist. Det er der ingen ben i. Bare luk dine øjne. Sådan, ja. Når du åbner øjnene igen, vil du stå over for dig selv, som du bliver efter, at du har fundet det, du leder efter. Fortæl folk dernede en historie. Tak for det. Ja, du bliver nødt til at hjælpe, hvad du gør. Det ved jeg godt. Jeg er mistet. Det ved jeg også godt. Jamen, hvordan finder jeg så? Du behøver ikke at lede længere. Jeg har jo ikke fundet det, jeg leder efter endnu. Ja, du har. Nej, jeg har. Der er nogle ting her i livet, som ikke er til at føle på. Og når sådan nogle ting bliver væk, så finder man bare ikke igen, hvad leder under sengen eller vasketøj og lommen på sin yndlingskoppe i bukser. Så må man lede i sig selv, og det har du gjort, Rose. Så alle de mennesker, jeg mødte, er de slet ikke virkelige? Åh jo, de er meget virkelige. På sin vis. Lad mig se. Skafferen. Hvem er skafferen så i virkeligheden? Han er et barn, der vil tanke lidt, eller vil viste. Chef og sin at slås i klasse. Alt, hvad du glemmer, finder han og gemmer til senere brug. Men jeg mødte også julemanden. Er han så også en del af mig? Julemanden er din tro, din håb og din drømme. Vil det så sige, at man er med grå hund? Man er med grå hund er din fremtid. Som en lille pige.
kun mod som en fortid, ikke? Nemlig, og Kaman, kan du redde ud? Er han i frygt? Ja, han er uhørt under din seng. Han er alt, hvad du nogensinde har været bange for. Hvad så med det psykotiske symptom, spørger du om? Ærligt talt, nogle gange er bare det mærkeligste ting, der smører rundt i ens hoved, ikke? Bare fordi jeg er ældre nu, end jeg var, da jeg var dig, så betyder det ikke, at jeg har fundet alt svaret nu. Men det betyder vel, at vi aldrig kommer til at ses igen. Dig og mig altså. Vi ses igen, du og jeg, i slutningen af din historie. Slutningen af vores historie, vi skrev færdig endnu. Fortællingen er sat i gang lige nu, faktisk. Tak for det. Nu er jeg hellere vendt tilbage til det, til vores publikum. De sidder jo der og venter. Det gør ikke noget, Rose. Du hører lige at høre med at fortælle slutningen. Jeg synes lige, at du skulle blive og høre min sidste sang. Fantastiske fortællinger, som venter på at blive fortalt. Blandt jer er der mange flere smukke drømme, I kan forestille jer. Drømme, som venter på at blive fuldt, sagt højt og lød ud. Så gå hjem i aften, mine damer og herrer, og våg at drømme. Hvis I våger at drømme, så synger, danser, elsker og skaber, så vil I være med til at gøre vores verden til et endnu smukkere sted, end det allerede er. Så drøm, drømme løs. Tak.
chocolate candy, Jesus Christ, there ain't nothing that I need. Holy moly, me oh my, you're the apple of my eye. Girl, I never loved one like you. Men når man møder nogle af de her udfordringer på sin vej, så må man blive ved med at kæmpe, og så skal man holde fokus på målet. Så skal man opnå derhen. Og det har jeg rigtig gode til. Og der har ikke været nogen store eller små roller i det her. De har alle sammen været med til at få det her til at gå op i en højere enhed. Alle roller har været lige store. Det er super flot. Det er super spændende. Det har også været en holdindsats fra lærerens side, og at
Der har været rigtig mange kræfter i spil her. Hele det musikalske fundament i det her, det har Helena jo stået for min kor. Men så har vores praktikanter i den grad også skabt det musikalske fundament. Der har ikke været besøg i aften. I særlig grad vores praktikanter. Skal I ikke glemme Dennis? Dennis har faktisk...